Velkommen til West Ham Danmark. Det blev en overraskende sejr over Arsenal på udebanen. En kamp, hvor der var rigtig mange gode individuelle præstationer, og især defensiven så meget solid ud. Vi gennemgår kampen, og vi kårer selvfølgelig kampens bedste spiller. Så skal vi have kåret ugens bedste og værste, og så tager vi en status på klubben, for er vi på vej frem, eller er vi på vej tilbage, og hvordan ser det ud med akademiet. Derudover så kigger vi frem imod den næste kamp imod Leicester. Velkommen til. You should have signed for a big club, og you're just a shit Andy Irving. Det var ordene imod Declan Rice, da vi slog Arsenal på deres hjemmebane og tog 3 velfortjente point. Og med de ord, velkommen til West Ham Danmark. Og Philip, hvordan er humøret i det engelske? Jo, man er lidt selvfed i øjeblikket. Det er lidt sjovt at være diverse steder med diverse Arsenal-fans, som normalt er lidt højrøde og mener, at de har vundet ligaen, så kan man jo bare sætte det på plads. Det er jo egentlig anden gang i træk, vi kan gøre det, for det skete jo også for nogle år siden. De er i hvert fald et godt stykke fra det mesterskab lige nu, og jeg har også smilt lidt ekstra til mine Arsenal-kollegaer de sidste par dage, så det kan jeg godt sætte mig ind i. Jesper, velkommen til dig. Mange tak. Er det gode humør også noget til det jyske? Ja, det må man sige. Jeg tror, jeg svinger den op på en 8 på den der jyske tier-skala, så det er ret godt. Det er at springe rammen, så vidt jeg har forstået. Skide godt. Jamen, der er stadig plads til forbedringer. Ja, det kan altid blive bedre. Blive bedre. Godt. Vi skal selvfølgelig igennem de 3 hurtige, så er I klar på dem? Det kan du tro. Altid. Og som sædvanligt skal vi have et ja eller nej til at starte med. Philip, vi skal erkende, at vi er nødt til at stå dybt og spille på omstilling, som Moyes gjorde det for at vinde. Delvist. Vi skal have et ja eller nej. Nej, men altså, jeg gad godt lige sige noget andet. Nå, så får den et nej. Jesper. Nej. Jesper, næste sæson skal give europæisk deltagelse. Og her må jeg heller ikke sige delvist. Nej. Du må sige ja eller nej. Ja. Philip. Nej. Og Philip, Mavropanos er udskilt. Det er primært grundet dårlig taktik for Lopetegui, og han skal bare have noget tid under Potter. Nej. Jesper? Jeg ville virkelig ønske at kunne sige ja, men nej. Modtaget. Nå, nu får I lov at forklare, drenge. Philip, vil du have lov at starte? I forhold til, at vi skal stå dybt og spille på omstilling? Ja, men jeg starter med at være pisseirriterende og sige delvist. Og det gør jo, at den forstand, at det afhænger af det hold, vi spiller mod. Vi kan ikke rende rundt og stå og tro, vi er Tottenham. Og det siger jeg i den forstand, at det er lige præcis det, de gør. De spiller kun på en måde, og de nægter at tilpasse sig de modstandere, de er oppe imod. Vi skal huske, at når vi spiller mod Liverpool, skal vi spille anderledes, når vi spiller mod Leicester. Derfor kan vi godt spille halvmøjsisk, som vi gør mod Arsenal i den foregående kamp, men så også vise noget helt andet mod Leicester. Så jeg vil sige, vi er ikke nødt til at stå dybt, men vi er nødt til at stå dybt i alt afhængig af hvilken kamp vi er oppe efter. Jesper, vi skal have europæisk i næste sæson. Det skal i hvert fald helt klart være vores mål. Det er jo gået langt under, hvad nogen af os havde forventet i den her sæson. Og jeg mener, at med den træner, vi har, og med det materiale, vi har trods alt, og med de spillere, jeg forventer også kan komme ind, når vi kommer til sommertransfervinduet, så skal målet være at gå efter en europæisk deltagelse, men dermed ikke sagt, at det vil være en falliterklæring, hvis ikke vi når det. Fordi det er bare et utroligt presset felt, vi er oppe imod. Der er rigtig mange, der gerne vil ind i den der top 6-7 stykker. Men det er efterhånden top 12, der kommer i Europa jo. Philip, du siger nej. At det ikke, det skal vi ikke. Ja, jeg siger nej. Det ligger så lidt op af, at jeg synes næste sæsons formål er at give håb. Tro på, at det er en sæson, det er en sæson, vi bygger på. Det er en sæson, hvor vi finder ud af, hvem vi er, og hvad vi vil, og hvordan vi spiller. Og vi giver os den form for fodbold, som Moyes ikke kunne give os. Lidt det, der blev snakket om, at vi vil gerne se noget bedre fodbold. Og så kan vi bygge på i den kommende sæson.
jeg synes til gengæld, at det vil jo så automatisk betyde, at vi også skal have gode kampe, og vi skal hvis ikke ligge til europæisk deltagelse, ligge lige op af europæisk deltagelse. Og om det så er en 10. plads og et godt FA Cup run, eller det er en 8. plads og Conference League, så altså, jeg synes godt, vi kan sige, at vi er i nærheden, men det behøver ikke at skulle give europæisk deltagelse. Godt. Jeg synes ikke, vi skal bruge mere tid på at diskutere Mavropanos. Han har fyldt lidt for meget de seneste par episoder, så i stedet for, så tager vi en kort pause, og så skal vi glæde os til at snakke om kampen mod Arsenal. Det er lige om lidt. I lørdags var det jo så kampen mod Arsenal. En kamp, hvor vi nok på forhånd måske havde solgt den lidt som den skal bare overstås, og så skal vi kigge fremad mod Leicester. Men det blev simpelthen til en sejr, og en ret velfortjent en af slagsen, hvis du spørger mig. Men spørgsmålet er, om I siger det samme. Så Jesper, var det en fortjent sejr? Det vil Arsenal-fans nok ikke mene. Men alt kommer jo an på, hvordan man kigger på det. Vi blev spillet i bund, som vi havde forventet. Havde måske, jeg tror det var 34% boldbesiddelse. Tror vi at kunne tælle det til 4 skud på mål. Og et skydetelt nede i vores ende. Men vi kunne finde ud af at score. Det kunne de andre ikke. Så vi har fortjent sejren. Philip, en første halvleg, hvor vi er ret godt med, og egentlig også har en højere XG, og så en anden halvleg, hvor vi jeg er ikke engang sikker på, om vi er med i kampen. Der bliver vi godt nok trykket i bund. Hvad var din oplevelse af det hele? Ja, altså, ja, vi har jo en ringere boldbesiddelse. Det giver sig selv, det havde vi også forventet. Mm-hmm. Vi har ikke mange chancer, men den første halvleg der, vi er ret meget i bund til at starte med, og så synes jeg, vi bygger os lidt op i løbet af den der første halvleg i optakt til målet. Vi står rigtig stærkt defensivt. De får ikke rigtig mere end, jeg vil sige, en stor målchance i løbet af, som så kommer der i anden halvleg. Første halvleg, det er ligesom at få bygget på og prøve at få skabt det mål, og anden halvleg er lidt på samme måde, som jeg husker Brentford-kampen faktisk. Brentford bruger anden halvleg på sådan at trille lidt med bolden og stå kompakt og solidt, rigtig, som vi snakker om, sådan lidt Moyes-agtig stil. Det vi husker for at være en solid performance under Moyes. Og så laver Kudus en pragtaktion der omkring det, jeg tror det er omkring det 70. minut, hvor han får presset den her unge knægt fra Arsenal, Miles Skelly, til et rødt kort. Hvilket selvfølgelig er klart og åbenlyst rødt kort, ved det jeg tror alle kunne se, undtagen lige kommentatoren på dagen. Men indtil han så fandt ud af, at det var så et rødt kort, og så var han helt sikker på, at det var et rødt kort. Det er, og så er den jo ligesom kørt i bunden derfra, men vi bliver stadigvæk presset tilbage, selvom vi er en mand i undertal. Der kan man så snakke om, måske skulle vi have været lidt mere på, da vi så endelig fik den mand i overtal, så skulle vi begynde at holde lidt mere på bolden og få spillet den lidt længere frem og fået det sidste, men i sidste ende så vinder vi 1-0 på en præstation, som er genkendelig i de gamle år, men jeg synes vi ser modne ud defensivt for en gang skyld. Jesper, 2 skud på mål fra Arsenal på en hel kamp. Ja. Er det takket været en god taktik og en bundsolid defensiv, eller er det mere et udtryk for de offensive kvaler, som Arsenal trods alt også er inde i? Jamen det er jo nok lidt en blanding af begge dele, fordi selvfølgelig kan det mærkes, at deres angriber er ude med skader på stribe, men derfor har de jo stadig andre spillere, der kan lave en habil afslutning. Men vores defensive indsats er jo virkelig eksemplarisk. Selv Mavropanos kommer jo på banen og laver ikke en fejl. Så altså man må bare sige, forsvaret står bundsolidt. Godt hjulpet på vej af midtbanen også. Det er simpelthen en pragtpræstation. Stærkt. Der var en god håndfuld af individuelle gode præstationer. Så jeg er spændt på at høre, hvem I har valgt til en man of the match. Jesper, vil du have lov at lægge ud? Ja, den nemme ville jo have været Bowen eller Skarls. Mm-hmm. Men jeg synes, Van Bissaka skal have den, fordi
det der rush, han laver, som slutter med et oplæg til Bowen. Han er simpelthen virkelig bare en outstanding forsvarsspiller for os lige i tiden. Hatten er for det. Jamen, jeg havde også Wan-Bissaka. Jeg synes, han efterhånden tangerer til at være årets køb. Det er latterligt, at vi kun gav 15 millioner for en spiller af den kaliber. Som, det kunne jeg købe. Og endnu en gang udstilles United. En spiller, der forlader klubben, som bare performer. Det er jo også sjovt at se, hvordan Anthony han brænder den spanske række af i øjeblikket. Ja. Philip, hvem har du som man of the match? Ja, det er jo sjovt. Jeg vil sige, at Wan-Bissaka er den nemme at vælge, fordi han lige præcis leverer det mål, som han gør, og de defensive aktioner, han så også har. Og så vil jeg så vælge at give den til Skarls, fordi jeg synes, at han står så stærkt på den venstre bak i forhold venstre wingback, hvad vi vil kalde den. Mm. Offensivt, defensivt. Det var nøjagtigt det vi snakkede om i optakt til kampen. Vi skal lade ham være den offensiv, og så skal vi have en defensiv om bag ham, der kan stå og være den der rollemodel. Den kemi, de har, Criswell og Skarls, den synes jeg bare, vi skal bygge videre på, især når vi er imod de der store hold, hvor vi skal bruge en fembakkæde. Jeg synes, han har spillet til holdet i dag. Jeg skulle til at sige, er Emersons tid forbi i forhold til at være sikker på den der venstre bak der? Og hvad hvis vi går over i en firebakkæde? Er det så stadig Skarls, vi bruger? Jeg tror, Emerson spiller en firebakkæde, men igen, det er svært at vide efter den præstation i dag. Han scorer et mål for ikke så lang tid siden, så vidt jeg husker, Emerson, så det er jo ikke fordi han er helt ude i kulden. Jeg mener bare, at det er virkelig fedt at se vores unge spillere brillere på den måde, og så finde et partnerskab i centerback, mellem centerbacks og wingbacks og sådan noget. Det er ikke noget, vi har set i over et års tid, og det er altså bare, det pynter, og jeg tror, vi har fundet et defensivt fundament, hvis vi skal spille defensivt. Men sikkert da en Premier League start for Skarls. Ja, den er første kamp fra start, og så går han ind og leverer sådan en eminent præstation. Ja. 19 år gammel. Han er jo på Premier League Team of the Week, selvom jeg ikke mener, at der er absolut, altså der er noget som helst kredibilitet i hvad det er, de skriver i Premier League Team of the Week. Så får han den, og det gør Wan-Bissaka også, og det gør Bowen også. Så har man ikke spillet en dårlig kamp. Nej, det siger spørgsmålet er bare, hvis man skal følge sådan som Potter indtil videre har spillet, så kunne det godt lugte lidt af, at vi spiller med en firebakkæde imod Leicester. En kamp, hvor vi er på hjemmebane mod et undertippet hold, hvor vi skal dominere. Og så er spørgsmålet selvfølgelig, om det så er du siger selv, at det kunne meget vel være Emerson, der spillede i en firebakkæde. Det er jo selvfølgelig lidt ærgerligt, for jeg tror, der er mange, der gerne vil se Skarls igen, men han passer vel bedre på en wingback, end han gør på en decideret bak. Jamen, det må man vel næsten glæde sig til vores sidste segment for at høre, hvem jeg mener skal spille den kamp. Men jeg mener, at jeg tror, at det er lidt en 50-50, hvem der får lov at spille den næste gang. Men jeg synes i hvert fald, at Skarls har spillet sig til en start. Om han så får den i næste kamp, det er så et godt spørgsmål. Jeg synes ikke, vi kan lukke af uden lige at nævne, at både Criswell, Kilman og Todibo står en fantastisk bagkæde i kampen her. Jeg synes også, det er værd at snakke om, at Ward-Prowse har været det, vi snakkede om han måske kunne være ved at komme tilbage. At det var en rigtig god kamp fra hans side også. Og ikke mindst meget udskilte Kudus. Han er eminent på bolden og konstant en gene for Arsenal, for de skal hele tiden forholde sig til ham, hvilket jo selvfølgelig giver noget plads til netop Ward-Prowse, Souček og Bowen, som ligger rundt om ham, ikke? Så rigtig mange gode præstationer. Ja, og jeg synes også, den der nye konstellation, vi så på midtbanen, netop med Ward-Prowse og var det Alvarez, som de to defensive, det fungerede jo også rigtig godt. Og som du selv siger, Nikolaj gav noget plads til de andre, eller de fik noget plads kvæg Kudus og de andre. Ja. Jeg tror virkelig, det har givet ham noget gnist, Ward-Prowse. Altså det der med at blive smidt ud, sådan delvis smidt ud. Han kommer på lån til en klub, som så ender med at spille godt, men han har absolut intet med holdet at gøre.
Og så bliver han kaldt tilbage, for der kommer en ny træner. Og så kan man se, at nu skal han altså blive på det hold, og han spiller altså for det. Om han så ikke ser vildt skarp ud i alle dødbold, det er sådan noget andet. Det er noget men andet, ja. Han spiller på banen er virkelig stærkt. Det synes jeg, han har gjort sig fortjent til den plads, han får, og han skal helt klart starte næste kamp. Og samspillet. Kraus, det er, at han ikke kunne løbe fra deres målmand til sidst, men... Der var fart på den gode Raja. Bare lige en kort fun fact, det er den højeste topfart målt i den her uge i Premier League. Det er David Raja, der løber tilbage for at kunne hente den bold der. Der var eddermame også fart på. Jeg var også ret imponeret af den lille keeper der, men ja, sådan skal det være. Godt, ikke desto mindre, så kunne det løb ikke ændre på, at vi tog alle 3 point, og dem siger vi selvfølgelig tak for, og håber, at ja, hvad du siger, Jesper, der skal 2 til en stime, så det er vel det, vi går efter. Godt, vi tager en kort pause, og så skal vi jo have uddelt noget ugens Di-Canio-øjeblik og hovedspark fra Dawson. Danmark præsenterer ugens Dawson og Di-Canio. Så er det tid til denne uges Di-Canio-øjeblik, og jeg har lyst til at sige Di-Canio-øjeblik igen, for spørgsmålet om der overhovedet er noget at give et hovedspark ovenpå en ret fantastisk uge. Men lad os se. Jesper, vil du ikke... hvad vil du starte med? Jeg vil gerne starte med hovedsparket. Godt. Hvad kunne du grave op? Skal vi ned i den tyske 3. division for at finde noget, du har lyst til at sparke til? Nej? Vi skal ikke til nogen obskur liga den her gang. Men jeg synes simpelthen bare, at dommeren skal have et hovedspark for alle de tillægsminutter, han kunne finde. Ja, der blev godt nok lagt nogle... Jeg ved ikke, hvor han gravede dem frem. Og ovenpå, at det i forvejen alt for lange overtid var gået, så fortsatte den så også yderligere et minut over det. Og jeg tænkte, han bliver bare ved, indtil Arsenal får et mål. Men, det var i hvert fald den følelse, man sad med. Altså, de skal bare score for enhver pris. Ja, men den vil jeg også godt give en stor, fed tofodstakling på. Så den er købt. Philip? Ja, jeg vil bare gerne lige kort forlænge. Det er jo også vildt, hvordan det er komplet modsat til den kamp mod Brentford, hvor vi får 3 tillægsminutter, og så stopper den på fløjtet, efter de har brugt 2 minutter af de der 3 tillægsminutter. Ja, det er svært at finde den røde tråd i dommerpræstationerne, det må vi jo bare kende. Jeg har helt klart noget at være sur over. Så der kommer et hovedspark herfra til Karen Brady. Jeg behøver ikke en grund, det er okay. Ja, jeg tror faktisk, det er svært ikke at finde et eller andet på hende. Men jeg tror bare for alt, der er blevet sagt omkring vores stadionskifte før, under og her på det seneste, nu tror jeg det er 6 dage siden, hvor hun var med i et podcast, Inside the Boardroom, sammen med Sullivans søn eller Sullivans bror, Jack Sullivan. Jeg kan ikke lige huske, hvordan han er affilieret til vores ejer. Men jeg vil ikke gå i for mange detaljer, for ikke at ende med at snakke i 10 minutter. Men hvis I gerne har lyst til at have jeres glædelige dag ødelagt, så lav en kort Google-søgning, og så kan I finde ud af, hvad hun har sagt for nyligt, og hvad vi er blevet lovet, og hvad der ikke er givet. Jeg synes, at det er måske ikke den smarteste ting, at når tabellen ser ud, som den gør, at man udtaler sig på den måde omkring, hvordan stadionprojektet det er mundet ud. Modtaget. Og Jack Sullivan er hans søn. Ja. Jesper, lad os få noget positivitet tilbage. Det må være nok med det sure. Ja. Hvad har du? Jamen, der var ugens Di-Canio-øjeblik. Det er simpelthen den fan, jeg kan for my life ikke huske, hvad den hedder. Jeg kunne heller ikke finde opslaget igen. Det var bare sådan noget, jeg scrollede tilfældigt forbi. Men der var en legende, der havde sat 50 pund på en 1-0 sejr til West Ham, og trak 9.300 pund ud. Ja, så jeg godt. Han havde både spillet 1-0 til West Ham og Bowen som målscoren. Ja, det er eddermame skarpt. Det er kæmpe legende. Ja, den er også købt for cirka 10.000 pund. Philip, hvad har du? Den går til Aaron Cresswell. Jeg har næsten allerede nævnt den, men jeg synes mange af os allerede har kaldt ham ud af flere omgange. Han var klart på bænken, og hvis han ikke var på bænken, så sad han i reserverne.
Jeg synes, han spiller en pragtkamp, og jeg synes, han spiller en pragtkamp sammen med Ollie Skarls, og hjælper ligesom med at mentor den del af spillet. Det er den bedste kamp, jeg har set af ham i, jeg vil sige 2-3 år. Det var virkelig, virkelig godt. Jeg vil sige, vi var lidt hårde ved ham for nogle uger siden, og jeg måtte også undskylde lidt efterfølgende på Facebook. Der var et par stykker, der mente, vi måske har været en tand for hårde i forhold til at dømme ham helt ude, og til det må vi jo bare sige, ja, det havde I sgu ret i. Der er tydeligvis mere i benene i den aldrende Cresswell, og det kunne godt se ud som om, at som du selv er inde på, Philip, at ham og Skarls måske har en forståelse af hinanden, som man kan bruge til noget, så den synes jeg er velfortjent. Det er, og hvis man så lige skal lave en sløjf til det sidste spørgsmål, vi sprang lidt og elegant henover, så kan det jo også godt være, at Potter kan se et eller andet med Mavropanos og minimeringen af personlige fejl. Ja, som vi før snakkede om, så har han ofte 85 gode minutter og 5 katastrofale, der koster os kampen. Så det er i teorien bare 5 minutter, han skal rette på. Så har vi en... Ja. Og ellers så render der vist en Agert rundt og brænder banen af. Så ham kunne man også overveje. Vi behøver jo ikke engang sælge en spiller. Altså, vi behøver ikke engang købe en spiller for at opgradere den del, om han så skal... Altså... Vi har fundet ud af, at Todibo han er ret tit skadet. Altså hvis Agert kan erstatte Todibo, når han er ude, så har vi et ret solidt fundament i forhold til, hvordan det tager ud under Lopetegui. Ja. Tak. Godt indspark, drenge. Både på den ene og den anden måde. Vi skal lave lidt status på klubben. Det gør vi lige efter en kort pause. Hvad er status på klubben? Nogle vil mene, at vi er på vej mod afgrunden. Andre er oven på weekenden måske mere jubelidioter og tror, vi skal i Champions League, som vi startede med at joke med. Men lad os prøve at gå lidt i dybden. Og første spørgsmål, Philip. Sådan helt reelt, er vi på vej frem, eller er vi på vej tilbage? Ja, det havde været noget andet, hvis vi tabte 6-0 i den forrige kamp. Men jeg tror også, jeg bliver bygget lidt af den optimisme, der er kommet efter kampen. Men helt generelt, så selvom vi taber kamp, så mener jeg, at klubben er på vej fremad i forhold til, hvordan det så ud, lige der Moyes ryger. Jeg synes, vi var på vej ned ad bakke, stort set lige efter. Men nu synes jeg, vi er ved at fange os selv igen. Og på vej i den rigtige retning. Altså den vej, vi gerne ville til at starte med. Jeg synes, at præstationerne bliver bedre. Jeg synes, at det jeg hører om spillerne, det er, at de forstår, hvad træneren vil, og hvad trænerens idéer er, hvilket ikke var på samme. Det må så indirekte sige, at det var ikke rigtig forstået før, at jeg læser mellem linjerne. Men ja, helt kort sagt, så vil jeg mene, at klubben er på vej fremad. Jesper, det er jo heller ikke nogen hemmelighed. Jeg er svært begejstret for Potter, og det har jeg også givet udtryk for på blandt andet Facebook, hvor flere ligesom også pointede ud for mig, at så gode er hans resultater heller ikke, og der har ikke været det her ny trænerboost, som man kunne håbe på. Men hvad tænker du? Er jeg bare sådan lidt blind af, at det er en mand, jeg godt kan lide, eller er vi rent faktisk på vej frem, som Philip også siger? Nej, men det er rigtigt, at vi har ikke haft det der nye trænerboost, som man tit ser. Og det tror jeg egentlig bunder i, at holdet var utrolig ramt på selvtilliden og ikke havde en klar retning i forhold til, hvad man skulle og hvor man var på vej hen og hvad målet egentlig var. Jeg ser det lidt som under Lopetegui, så stod man hele tiden på den her brændende platform og skulle ligesom forsøge at finde ud af, hvordan kan vi lige redde os lige med et quick fix på en eller anden vis, eller kunne vi lige lave et eller andet, hvor med Potter så ser jeg det mere som, at man egentlig har et brændende ønske om at løfte klubben, om at præstere noget i fællesskab. Så jo, vi går fremad. Og hvis holdet er så ramt på selvtilliden,
som jeg tror, de har været, så tager det tid at fikse. Det er klart, sådan en sejr her mod Arsenal, den hjælper gevaldigt på det. Og Potter skal jo også, kan man sige, finde ud af, hvad for nogle spillere fungerer, hvordan. Nu har han lige set Scarlett og Cresswell sammen, og det var ikke en konstellation, jeg havde forventet, sådan skulle være så god. Men den kunne han lige se, og det er jo også sådan nogle ting, han også lige skal bruge de første kampe på at finde ud af. Så vi går fremad. Må jeg lige lave en vild irriterende sammenligning? Kom. Ja. OB. Det skriger OB det her, det gør det altså. Jeg ved ikke, hvor mange der sidder og ser Nordic Bet Liga, eller hvor mange der sidder og ser OB. Det gør jeg i hvert fald. Vi er i gang i en god ombygningsfase. Det er om at finde noget kultur, det er om at finde noget gejst, det er om at finde de spillere, der er relevante. Det er om at satse på lidt andre. Og ja, og jeg tror, det går den rigtige vej, ligesom det gør i OB og i Odense. Men nu det var det, jeg ville sige. Godt. Jamen, mit næste spørgsmål, Philip, den har jeg endelig dedikeret til dig. Så den får du lov at svare på først. Jeg har skrevet, er akademiet ved at finde tilbage til holdet? Forstået på den måde, at vi jo ser sådan en som Scarlett nu rent faktisk få spilletid. Ja, det håber jeg i hvert fald. Scarlett er et ret tydeligt eksempel på, at han vil ungdommen. Det er også det, han har udtrykt over for, hvordan sådan jeg forstår det omkring ungdomsstaben, dem der arbejder med U21 og U18-holdet. Jeg mener, der er andre spillere, vi også kan satse på fremover. Han har faktisk også givet debut til nogle andre spillere, som også er relevante. Og Moyes gav også debut til en enkelt spiller, som jeg synes har relevans nu og senere frem. Men jeg håber det, og jeg synes, han har vist de rigtige tegn. Enig. Vi har jo i mange år været kendt for vores akademi og ligesom være klubben, hvor de store stjerner blev udklækket. Men det har været lidt tyndt de senere år, så det er vel rart at se noget homegrown komme frem igennem akademiet. Jeg ved ikke, om jeg skal begynde at name drop igen, eller om der er styr på de spillere, jeg tror, der er fremtid i. Nej, fordi du må godt lige nævne, hvad der kan være noget fremtid i. Jo, men Lewis Orford, eller i hvert fald Orford på center midt, som allerede har fået debut. George Earthy på wingen er de spillere, jeg tror, der bliver satset på. Og så Scarlett giver sig selv. Caelan Casey er ved at være op i årene i ungdomsregi, men der er stadig muligheder i ham. Og så er der en målmandspost, som jeg synes er utrolig spændende. Vi har en Herrick og en Terry lige nu i ungdomsrækkerne, som i hvert fald kan gå op og lege med i, som næste sæson vil jeg sige, tredje målmand, tror jeg ikke er vildt relevant at finde, for jeg synes vi har, så vidt jeg forstår, af det der bliver sagt rundt i krogene, så har vi noget ret spændende nede i ungdomsrækkerne, som godt kan rende rundt og lege et tredje målmand, hvis det skal være. Dejligt at høre. Philip, hvem skal vi satse på de næste? Nu snakker vi ikke decideret ungdomsspillere, men mere. Skal jeg nemme dem igen, eller? Ja, nej, jeg tænker, hvad er det for nogle, fordi vi har jo også, altså, uanset hvor god Cresswell er, og så har han også været 34 år, og vi har en første målmand, som vi er usikre på, og en anden målmand, som er 47 år, eller plus minus, så hvis vi sådan skal kigge på, at vi er enige om, at vi er på vej frem, hvad er det så for nogle spillere, vi ikke må sælge, vi som skal sige, dem skal vi bygge fundamentet rundt om de næste par år? Det helt nemme svar af Jarrod Bowen, det tænker jeg giver sig selv. Kaptajn, leder, har selv udtrykt, at han vil blive lige meget, altså, og han har jo næsten indirekte skrevet under på en livstidskontrakt. Jeg tror, han er der indtil, at han ikke længere vil være der, og det håber jeg helst ikke, at på noget tidspunkt, så vidt jeg håber og forstår, så videre. Ellers så er det, hvis jeg skal nævne måske to mere, så Wan-Bissaka og Kilman, synes jeg skulle være, er nok øverst på min liste, og så selvfølgelig Scarlett, men Scarlett er allerede nævnt. Det kom faktisk lidt bag på mig, at Wan-Bissaka kun er 27.
Ja, han er yngre, man tror. Jeg troede, han var... Ja, men jeg troede, han var 35 eller sådan noget. Jeg tænker, han har været der altid. Han kunne vel fortælle anekdoter om dengang, han spillede imod Di Canio, tænker jeg. Men så gammel er han ikke, så det er jo dejligt. Så ja, jeg er helt enig. Bowen, Wan-Bissaka. Hvad med en jeg må sige en Ward-Prowse, der er 30, men vi kan jo også se i dag, at man kan snilt spille med, når man er godt op i 30'erne. Jo, det er jo, jeg synes bare, det er tidligt at sige. Han har spillet 2-3 kampe siden han kom tilbage, og om han holder niveau, altså der er jo den der gnist, den er her lige nu, men hvad med når det bliver rigtig irriterende? Hvad med når der kommer 3 nederlag på streg? Hvordan ser han så ud? Hvordan ser han ud om 1 år, 2 år? Det er mest dem der, hvem skal vi ikke sælge? Hvem skal vi holde på? Hvem skal være fundamentet? Han er en fantastisk... det er irriterende at kalde ham rollespiller. Det er han jo egentlig ikke, men han er rigtig god på den midtbane. Men han er jo, jeg vil ikke se ham som lige så central, som en Paquetá har været. Nej, og så lige ret mig selv, Creswell er 35 faktisk. Bliver 36 til vinter. Så det er muligvis sidste vers, han synger på. Men hvilket sidste vers, må man så sige, det stemmer. Godt, vi skal selvfølgelig kigge frem imod den næste kamp, hvor vi skal tage imod Leicester. Den tager vi lige efter en kort pause. Torsdag, der skal de så i arenaen igen, og det er utrolig formsvage Leicester, der kommer forbi med 7 nederlag i de sidste 8 kampe. Kun lige en enkelt sejr over endnu værre Tottenham, men ellers så har de tabt resten, og de har scoret nærmest ingen mål i samme periode. Det er næsten værre end at se vores offensiv nogle gange. Så spørgsmålet er, kan man tillade sig at have forventninger til den her kamp? Men inden vi når så langt, så tænker jeg, at Philip, du skal vel lige have lov til at komme med et bud. Så mit første spørgsmål bliver, stiller vi en 3-bakkæde, eller kører vi med en 4-bakkæde? Jeg tror, vi kører med en 4-bakkæde. Jeg tror, vi spiller offensivt. Vi tager den ene centerback ud, og det bliver nok Creswell. Men jeg prøver lige at gennemgå ud fra den her 4-2-3-1 formation. Yes. Areola bliver på mål. Wan-Bissaka på højre bak. Så har vi Todibo og Kilman på de 2 centerbacks. Ja. Så har vi venstrebacken, som jeg har hentet lidt til. Jeg tror Emerson får den. Men det kunne lige så godt. Jeg tror igen 50-50. Jeg er enig. Den går begge veje. Ja. Souček, Alvarez, Ward-Prowse. Jeg tror Ward-Prowse har den offensiv. Og så måske Souček tager den offensiv. Det er noget der omkring. Ja, jeg tror Souček tager den offensiv. Ja, det kan godt være, at Souček tager den offensiv. Så har vi Kudus og Bowen på de 2 kanter. Og så tænker jeg, at Evan Ferguson får starteren. Ja. Jeg har glemt. Ja, så skulle det kun være en Soler eller noget. Jeg skulle til at sige, at vi har en Soler, der kunne komme i spil måske. Men igen, han får et lille bitte indhop. Jeg tror, at Evan Ferguson han snart må til at få noget tid, når vi skal spille. Hvis vi spiller med en 4-bakkæde, så synes jeg, vi skal have en rendyrket angriber på toppen. Kunne det her... Det viste vi jo. Ja, jamen Potter har det jo med at overraske, så det bliver sikkert med Andy Irving og Danny Ings. Så, men lad os nu se om... Du er begyndt at give mig alt for høje forhåbninger. Nej, det er det. It's just a shit Andy Irving, ikke? Ja. Jesper. Ja. Jeg håber ikke, at vi kommer til at se, kan man sige, samme kampbillede som mod Arsenal. Gerne resultatet, men kampbilledet, tænker jeg, måske godt kunne ende en lille smule anderledes. Eller hvad siger du? Jamen, jeg har en forventning om, at det er jo nok ikke, fordi det ene hold kommer til at sidde på boldbesiddelsen. Jeg tror, det bliver en forholdsvis lige kamp. Lidt af den, vi så med Leicester Brentford, hvor Brentford sniger sig op på 52% boldbesiddelse, og Leicester på de der 48. Jeg tror, det er noget i samme dur, vi kommer til at se. Ikke nødvendigvis nogen, der vil holde på bolden og spille en halv bane længde rundt, før man kommer til noget. Men, og så tror jeg, vi kommer til at få lidt skud i begge ender. Men
der er ingen tvivl om, at det her det er en af de kampe, hvor vi skal frem, og vi skal presse. Vi skal presse Leicesters forsvar til at lave fejl, og vi skal... Det er selvfølgelig ikke, fordi vi har så mange, der kan løbe fra dem. Vi har Bowen og Kudus, og det skal vi selvfølgelig også prøve at sætte i spil. Men det var faktisk mit næste spørgsmål, det var, om kunne det give mening, og nu sagde jeg tror, at det bliver, Souček på den offensive, men kunne det give mening at have en Soler med noget fart der i stedet for? Fordi så hurtigt er det forsvar i Leicester, trods alt heller ikke. Nej, lige præcis, og vi har set Soler fungere rimelig fint i det her høje pres på deres forsvarslinje, så jeg tænker, at det kunne give god mening at sætte ham i spil der også, for ligesom at komme ind og dominere kampen. Det er ikke en kamp, vi skal lade Leicester dominere på nogen måde. Vi har ikke skide gode erfaringer med Leicester. Vi har sådan set tabt de sidste 3 gange, vi har mødt dem. Men et eller andet, og her der vil jeg godt allerede nu have lov at sende et undskyld ud til primært Lasse, som jeg har lovet, at jeg ikke vil være for optimistisk. Men der er et eller andet i mig, der alligevel tænker, at vi skulle nok gå hen og vinde den her kamp her. Så med de ord, Philip, hvad bliver kampen? Ja, jeg vil lige starte med at sige, at den seneste kamp, vi spiller mod Leicester, den taber vi jo 3-1. Og jeg vil faktisk mene, det er nok Lopetegis bedste kamp i... Ja, men det er rigtigt. Det kan jeg godt, vi snakkede om. Så hvis selv Lopetegi, han kan spille godt mod dem, og er uheldig ikke at vinde, så skal vi også vinde. Men jeg tror ikke, at det bliver så dominerende, som det ellers skulle være. Jeg tror, det bliver en 2-1'er. Men vi vinder, og jeg tror, vi står ret solidt i løbet af anden halvleg. Jesper? Jamen, jeg tror, forsvaret har knækket koden til ligesom at holde ren bur, så jeg tror 2-0. Og jeg siger endnu en gang undskyld til Lasse og siger 3-0. Godt. Nogen, der mangler at komme af med noget? Ikke særligt. Nej, jamen så vil jeg bare sige god midtugekamp. Det bliver fedt. Vi glæder os, og så kan vi forhåbentlig sidde og være endnu mere AGF-agtige i næste afsnit. Vi bygger en steam. Det er det, vi gør. God aften. God aften.